Det har jo altid været en eller anden tanke, ambition, jeg har haft om, at jeg ville godt en lille smule mere. Men i kraft med, at man fik hus og sådan nogle ting, så blev det sværere og sværere. Så tænkte jeg, hvis det skal være, så skal det altid være. Så tog jeg springet, og det er super glad for, at jeg gjorde. Jeg er egentlig udlært af automatikteknikker. Og det er jo så en 4-årig uddannelse, som ligger mig op til at tage den her bagefter. Grunden til, at jeg valgte energiteknolog, så det har altid fascineret mig meget at optimere på tingene, så det bliver bedre, og så er det selvfølgelig også en miljømæssig hensyn. Der er masser af fremtid i den, og der er masser af jobmuligheder i den også. Og vi får, jamen, her de sidste halvår har vi haft nogen inden, jeg tror det en gang i måneden, nogen inden, der holder noget gæsteforedrag, og de bliver alle sammen ved med at sige, jamen, bliv færdig, fordi vi skal bruge jer. Jeg synes godt om det. Altså det i starten var det meget forvirrende, og man har været ude at arbejde i 10 år, og lige pludselig så skal man til at forholde sig til ligninger og brøk og alverdens ting og sager igen, men så finder man ud af, at det kan man egentlig godt, og så bliver det hverdag. Det er sjovt at gå i skole. Praktikken er jo en meget, meget væsentlig del af uddannelsen, fordi at man kan lære nok så mange teoretiske ting og sådan noget, men så få det omsat teorien til at kan bruge dem til faktiske projekter. Det er jo der, man rigtig i virkeligheden lærer, hvad en stilling det kommer til at indebære. Det er ikke ligesom, kan man sige, ungdomsuddannelse. Det er ikke ligesom folkeskolen. Du får ikke en uddannelse. Du skal tage den. Du skal virkelig ville det. For du kan ikke bare lade det igennem. Jeg kunne godt tænke mig enten med en rådgivende ingeniør, eller eventuelt inden for noget teknisk salg. Der har virkelig fået udvidet min videnshorisont rigtig meget. Det har jeg. Så det kan jeg allerede mærke nu efter et år. Der var mange ting, jeg ikke vidste, før jeg gik i gang. Jeg tror faktisk, de ligger på næsten 100% af dem, der er færdige her, men de står med job, inden de er færdige. Nu har der lige været en hel rundt med de sidste fjerde semester, der har været i praktik, og over halvdelen af dem står allerede med en arbejdsplads bagefter. Og der er jo stadigvæk ind til sommerferien, inden de egentlig er færdige.